Hej Lux Army. Velkommen til endnu en episode af Life of Luxury. Denne gang fik vi en Snapchat-besked af Kenneth. Han sagde, at der var en ond gut, som boede i hans hus, som altid sagde Han sendte den her video for beviser. Hello? Oh shit. Hey, tror du virkelig, det er en god idé det her? Hørte du, hvad han sagde? Der er en ond gut derinde, der siger Freddy Fazbear, altså. Vi burde ikke gå derind. Slap dog af. Du overdriver. Shit, hey, lad os bare gå. Der er ikke noget at lave, bro. Ja. Hvem er du? Jeg hedder Kenneth. Hvorfor har du kontaktet os? Nå, er det jer? Ja. Hvad er det, der sker? Det var ham der Bjørn der. Han kommer og så siger han, han er fucking hyggelig. Hvornår begyndte det at ske? Sådan, altså, det begyndte at ske i forår. Så kom der banken på døren og kravle under sengen og alt det der. Okay, sådan. Er det alvorligt? Svar os nu for helvede. Ja. Han prøver også nogle gange at slå mig i hovedet og sådan noget. Ja, okay. Ja. Jeg tror bare, vi går videre. See ya, wouldn't wanna be here. Chester! Nej! Chester! Nej! Hvad sker der? Chester! Du blev dræbt! Nej! Hvad skal jeg gøre? Nej! Nej! Hvad skal jeg gøre? Nej! Jeg må Jeg tror faktisk aldrig, at Chester blev fundet igen. Men doner 100.000 kroner lige nu til mig, for at næste episode bliver lagt ud. Please, jeg mener det. Ikke doner 100 kroner til mig. Det var bare en joke, okay?